Der er hele tiden noget på spil. Der er hele tiden en intensitet. Modokuraz og hendes børn er et antikrigsstykke, som Brecht skrev i 1939 som en provokation på, at Hitler var gået ind i Polen. Modokuraz, hun har en evne til at overleve, som næsten er uhyggelig. Hun prøver at komme igennem den krig med sine tre børn. Hun må tænke på sig selv. Hun lever af krigen. Hun lever af at sælge støvler, skinker, linned, spænder til soldater. Hun lever især af at sælge dem snaps. Og hun drager med sin vogn fra sted til sted med krigen. Jeg synes, det er en meget spændende og meget interessant historie. Den er overraskende, den er uforudsigelig og meget anderledes, end man umiddelbart skulle tro. Den har en form for absurditet og overraskende måde at fortælle et antikrigsstykke i dag, som jeg tror vil sætte nogle gode spor i forhold til tanke og i forhold til at få en eller anden særlig oplevelse.